Ja, hvad skal jeg fortælle? At vi jo var inde i en gammel borg fra 1990. 17, jeg tror, den er endnu ældre. Den er bare et par måneder gammel. Så nu er vi ved at komme til indgang. Det er jo flot, det er jo, men det er jo en ruin, som man holder jo navnlunde ved lige. Og jeg tror, det kommer også temmelig mange besøgende det uge sådan, og kigge til det. Og ja, det er jo sådan lidt spændende at gå ind i det, fordi når man går af vandhistorie rundt om og går det ind, så er det som om man kommer ind i en anden verden. Så kan man sådan fornemme noget fra gamle dage, hvordan det var i gamle dage. Og, ja, det er sådan noget, man kan mærke. Det er lidt vanskeligt at forklare, men man kan mærke det, når man gør det selv. Så jeg kan jo anbefale, at man rejser det hen, og så prøver at tage en tur og prøve at gå ind, og så selv opleve det. Det er svært på tilum, fordi det er jo sådan fra gammel dag det hele. Ja, når man går dernede, så kan man ikke undgå at komme ind i den lidt tid og en eller anden måde. Det er nærmest umuligt at forklare, men jeg kan jo prøve det. Det sker noget med en, når man går det. De tider, det var dengang og sådan noget, det er som om det er noget af den historie, og det er den ånd, og den mor og gør ting og sådan noget. Det fortæller den der bygning om, hvis man er inde i en, til en sådan helt, altså en mærkelig måde. Men det er sådan, at det kan man jo så måske tage imod eller ved. Det ved jeg ikke rigtigt, men jeg føler i hvert fald sådan. Og så er det også så mange fugle træer rundt omkring. Det er jo træer hele vejen rundt om og på. Og så er det en kanal eller en vandgrav også. Det er jo for at beskytte på krigeriske svender, fjender og ja, og sådan noget. Så de her trapper, det er ikke noget originalt. Det er noget, de har lavet til turister og vores der bor det nu. Så hvis vi vil gå ind, så kan vi jo gå nogle moderne trapper og broer. Ja, og nu er jeg jo hver uge, og det er faktisk lidt sjovt at gå ind og opleve, tage imod af det følelser, og det sker med en selv. Det sker lidt med en selv, når man bevæger sig ind i. Det er som om at gå ind i en anden tid.